Men inden vi går videre i denne her dags program, så er vi jo nået til uddeling af årets solfanger. Og årets solfanger bliver hvert år uddelt her på vores årsmøde. Prisen gives til en ildsjæl, der på alle måder har været med til at sprede sol og varme, og som har gjort noget ekstra i de forgangne år for at hjælpe nyrepatienter og deres pårørende til bedre forhold. Noget, som der er blevet lagt mærke til i den brede befolkning, og som har gavnet Nyreforeningens arbejde og styrket livskvaliteten for nyresyge og pårørende. Det er medlemmerne af Nyreforeningen, der indstiller kandidater til årets solfanger, og i år fik forretningsudvalget mange yderst kvalificerede indstillinger, og det var et rigtig svært valg. Der var rigtig mange gode, fine bud. Og så er overraskelsen jo ikke sådan helt i top, det kan jeg godt mærke, ikke? Altså, det er ikke sådan helt, wow, hvem kan det blive? Men jeg vil godt sige hjerteligt tillykke til vores sundhedsminister, Sophie Løhde. Og vi er så heldige, at du er her. Hjerteligt tillykke, Sophie, og lad os lige komme herhen. Vi bliver nødt til også at få taget et billede, sådan er det jo. Ja, hjerteligt tillykke. Tak, og du får også denne fine. Ja, og Sophie, jeg har et par ord med til dig. Som begrundelse for valget af Sophie vil jeg læse et udpluk af indstillingen op med Sophie Løhde. Som sundhedsminister har Danmark fået en sundhedsminister, som sætter patienten og patientinddragelsen før systemet. I kampen for at bane vej for aktiv fravalg i Danmark og sikre, at der blandt andet er flere nyere til rådighed til de mange, der venter, så har du, Sophie, været åben og lyttende. Sophie har således i sin tid som minister taget initiativ til at drøfte en ny model for organdonation på tværs af Folketingets partier. Og senest så har du været foregangskvinde i regeringens beslutningsforslag til Folketinget om aktiv fravalg. Et forslag, hvor du har modet til at gå direkte imod etisk råds udtalelse, i det du påpeger, at når alle undersøgelser viser, at befolkningen generelt er positiv over for organdonation, så er hensynet til de mange mennesker, der venter på et nyt organ, vigtigst. Kombineret med, at du fortæller, at vi hverken kan eller må acceptere, at nogen dør, mens de venter på et nyt organ. For første gang i mange år er det således udsigt til, at Danmark får en ny model for organdonation, og tilslutningen til organregistret bliver højere end de 28%, som det er registreret i dag. Efter Sophie og regeringen er kommet med deres udmelding om, at de fremsætter et beslutningsforslag om aktivt fravalg, har Nyreforeningen været i dialog med både lokale, regionale og nationale medier, og også i tv. I alle tilfælde har det givet Nyreforeningen en platform og en mulighed til at formidle, hvordan det er at leve et liv med en nyresygdom. Og ikke mindst at vente på en ny nyre. En mulighed, som har fået mange flere danskere til at forstå, hvad nyrerne laver, og ikke mindst, hvad vi i Nyreforeningen arbejder for. Selvom man ikke er politisk enig med dig, Sophie, og selvom aktiv fravalg endnu ikke er endelig, så, kan vi nu være ordentlige, endelig er besluttet i Folketinget, så bør dit initiativ, din store empati og dit mod, samt ikke mindst fokus på patienten frem for systemet, belønnes som årets solfanger. For uden Sophies mod, så havde der ikke været et forslag om indførsel af aktiv fravalg i Danmark. Med Sophies forslag er der nu håb og udsigt til, at der over tid sker en nedgang i ventetiden på en ny nyre. Jeg mener, at indstillingen på alle måder fortæller, hvorfor Sophie Løhde er en værdig solfanger. Og tusind tak, fordi du har lyttet til Nyreforeningen og de mange andre patientforeninger, der arbejder aktivt for, at vi får indført en organdonationsmodel i Danmark, baseret på aktiv fravalg. Sophie Løhde, endnu en gang tillykke som årets solfanger. Tusind tak. Tusind tak. Træder jeg lige ud her. Ja, tillykke. Tusind tak, og jeg har fået lov at sige et par ord. Og beklager, at jeg kom for tidligt. Det er sikkert første gang, det er sket med en politiker, men sådan går det åbenbart en gang imellem.
Man siger jo, at tak kun er et fattigt ord. Men det er sådan set lige præcis sådan, jeg har det lige nu. Kære alle sammen, tusind tak for den pris, som I så har betroet, at jeg skulle være så heldig at få overrakt. Jeg er helt ind i hjertet utrolig glad for prisen, men jo ikke mindst også den begrundelse og anerkendelse, som I dermed giver mig. Og så er jeg jo særlig glad for, at jeg får en pris for noget, som igennem rigtig mange år har ligget mit hjerte meget nært. Og det er med at være med til at kunne levere et bidrag til at sikre, at flere, som venter på at få doneret et livgivende organ, får den mulighed. Og dermed være med til at styrke organdonationsområdet. For vi har jo i alt for mange år, som du også er inde på, Malene, stået i den der paradoksale situation, at vi på den ene side kunne se og vidste, at der var massiv opbakning blandt danskerne, blandt befolkningen, i forhold til gerne at vil donere organer, mens det på den anden side har haltet med at få den konkrete stillingtagen og tilsagn i organdonationsregisteret. Og det er det paradoks, vi gerne vil gøre op med. Og dermed, at velvillighed bliver vekslet til stillingtagen i langt højere grad end i dag. Jeg har som sundhedsminister insisteret på, at vi var nødt til at handle. Vi var nødt til også at ture gøre noget nyt, og dermed gøre noget på en anden måde. Og som jeg sagde til Folketingets partier, status quo er ikke en mulighed. Og vi kan ikke blive ved med kun at snakke om kampagner og andre ting, som vi har prøvet. Ikke at der er noget i vejen med det, men det kan simpelthen bare ikke stå alene. Og derfor er jeg også stolt over nu, at vi vender samtykkemodellen på hovedet, så alle over 18 år fremover som udgangspunkt af organdonorer, og dermed også, at man fra det fyldte 18. år automatisk vil blive registreret i organdonationsregistret. Det vil få langt flere til at tage stilling, og bare det, at vi har haft den politiske debat, har også ført til, at der er tusindvis af danskere, som har været inde nu og registrere deres stillingtagen. Og dermed så får vi også med beslutningen om at indføre en ny samtykkemodel jo sendt det tydelige signal om, at vi danskere, vi vil gerne være med til at redde liv. Fuldstændig ligesom, at vi alle sammen som mennesker også gerne vil kunne modtage et organ, hvis det var, at man selv stod i den ulykkelige situation, hvor det var nødvendigt. Og de to ting hænger sammen for mig. Og dermed også, at vi får gjort noget ved den alt for lange venteliste over danskere, der venter på at få livet tilbage. Familier, som får livet sat på standby. Nogle af dem er måske her i dag blandt jer. Og I ved jo alt om det at skulle vente. Og jeg oplevede selv for ikke så længe siden at møde en nyrepatient, Cecilia, som er 24 år. Og en af dem, der nu har fået livet tilbage. Både hendes fortælling, men også den måde, hun var på, gjorde for mig et uudsletteligt indtryk. Fordi jeg fik et lille bitte indblik i, hvad vil det sige at være 24 år og stå på en venteliste, hvor du ikke ved, om du kommer til at vente forgæves. Cecilia, hun fik heldigvis en nyretransplantation i tide, og i dag er lykkelig over, at hun dermed fik livet tilbage, men som hun også sagde til mig, folk de bliver bare ved med at dø på venteliste, uden at vi rigtig får gjort noget for at forbedre systemet. Og det er det, vi ikke kan blive ved med at acceptere. Og derfor er jeg også glad for nu, at vi, uden at jeg skal foregribe processen i Folketinget, men alligevel, trods kritiske røster, så er jeg ret optimistisk i forhold til, at vi nu får gjort beslutningsforslaget til virkelighed. Flertallet er i hvert fald på plads, og i Folketinget er det jo mandaternes logik, der gør sig gældende, så derfor kan man også godt tillade sig at tage glæderne lidt på forskud. Og det er også på tide, for det har godt nok også været en lang rejse. Jeg tror, det er mere end 10 år siden, at jeg sådan for alvor kastede mig ind i kampen for også at turde udfordre etisk råd og sige, måske skulle vi begynde at se på det her område på en ny måde, og dermed gå ind i arbejdet for at indføre aktivt fravalg til organdonation. Og det har jo på mange måder været op ad bakke, og det har også været med mange spændende beskyldninger undervejs. Jeg tror, der er en Facebook-gruppe også om, at Sofie kommer og henter dine organer på vegne af staten.
Og det har også været en politisk mission, må man sige, der har krævet en hel del diskussioner, debatter og drøje hug, både internt i min eget parti, men også i regeringen og også i Folketinget. Men kære venner, med jeres pris i hånden her i dag, så har det, synes jeg også bare, at det har været det hele værd. Vi kommer ikke alene til at ændre samtykkemodellen. Vi kommer også til at tage en lang række af andre initiativer til at forbedre hele organdonationsområdet ved nu også at kunne komme med en samlet national handleplan på området. Sådan en har vi ikke haft siden 2014, og den forventer jeg inden for relativt kort tid kan lande en bred politisk aftale omkring, som dermed tager mange forskellige initiativer, men det er også at ændre samtykkemodellen klart selvfølgelig som en af de mest i øjenfaldende, men tager en lang række initiativer for i det hele taget at styrke organdonationsområdet. Og i dag der har I jo så givet mig energi til at komme det sidste stykke hen over målstregen på Christiansborg, og derfor er jeg virkelig beæret og rørt over, at I har peget på mig som modtager af jeres pris. Tusind tak. Tusind tak. Skal jeg hjælpe dig ud med noget af det?